Hallo und willkommen zu den Haar-Video. Hej sammen og hjertelig velkommen til den her video, og velkommen tilbage. Undskyld, at den her video først kom op her torsdag. Den skulle rigtig være ude onsdag i går, men min computer, det var en kæmpe lort, så den gad ikke rigtig op at starte sig op, og der var virkelig mange problemer. Og jeg kunne bare slet ikke få det virke, og så fandt jeg ud i dag, at det var simpelthen fordi, jeg var på det forkerte net, og derfor gør den ikke op til der. Men i dag skal vi simpelthen lave missionerne, der er kommet. Og der kommer nogen her, og så er der kommet nogen hernede. Jeg tror ikke, de hestemarkedet, men jeg er ikke sikker. Jeg mener, det er der, hvor man kan klippe dyr. Men jeg tænker bare, at vi skal komme i gang med de her missioner. Og selvfølgelig læser vi ikke, at vi er inde på End of Brave Night. Og det er kun inde på End of Brave Bag, hvor vi sådan ligesom læser. Men nu skal vi simpelthen op i isverden og ind til de her dejlige fyrheste. Jeg rider ligesom på min fyrheste, der er årsagen til, at de nye fyrheste kommer næste onsdag. Og den nye Taser kalder man vist, den nye trailer-agtige, eller hvad vi kalder det, er lige kommet ud, så det er bare mega, mega lækkert. Men ja, nu skal vi bare lige op til fjordhestene. Og hvis ikke jeg har set min I Love You and All Words Will-video, så synes jeg helt glad, at I skal gøre det, fordi det er sådan lidt en video til fjordhestene, fordi de ligesom forsvinder. Det åbnede. Jeg har altid undret mig over, hvad der var derinde. Så at det åbnede, det er bare for fedt. Og det er mega fedt, at de også rider på islænder, eller fyrheste, så nu rider vi alle sammen på fyrheste. Så jeg er da glad for, at jeg tog min fyrhest med os. Men det bliver spændende at finde ud af, hvad der er derinde. Det er sådan mega og jeg kan slet ikke lige vente til at finde ud af det. Så kom nu, jeg gider ikke se den her dumme video. Okay, så vi skal simpelthen ned til skelettet, eller hvad? Are you get it? vi har sit. Ej, den kan ikke bare lukke ned. Oh my god, jeg vil derind. Hallo, dude. Ej, jeg vil jo derind, for fanden. Det var meningen, jeg skulle derind. Jeg altså undrer mig, at det var derinde. Så finder jeg ud af det, og så må jeg engang komme ind. Oh my god, det er da også bare mega træls. Så nu skal vi simpelthen ud til Valdale. Så vi kommer tilbage til ham her, hvor vi skal snakke med ham og finde ud af, hvad der sker. Eller snakke med ham. Vi skal simpelthen bare trykke på en masse knap og... Nå, var det det? Det var det kort. Wow. Nå, så lad os gå ned og se til de nye dyr, som er kommet til. De der fugle der, som man kan købe. Og jeg har altså ikke fået koden ind, fordi jeg har ikke lyst til sådan en dyr flyvende rundt. Og det er måske latterligt, at jeg gjorde det, men ja, jeg magtede sgu ikke at skrive koden ind. Men lad os tage til Fort Pinta. Se hende her, og det er hende med fuglene. Så lad os hurtigt snakke med hende. Woo! Jeg ser ud... Ja, vi gider faktisk ikke læse. Hvorfor tænker jeg lige, jeg ved dem. Jeg glemmer at finde ud af, hvad for nogle dyr det er. Yes, det er nogle meget søde fugle. Ja, man kan kun købe stakken, så de er da meget søde, synes jeg. De er da rimelig søde. Men der er simpelthen ikke så meget mere for den her video. Jeg har lavet alt, jeg sådan kunne for opdateringen. Det var en lille opdatering, men næste uge kommer vi, der er nye fyrheste! Og vi glæder os selvfølgelig alle sammen, da fyrheste nok er noget af den mest populære hest herinde, fordi man skal komme til dinoverdenen, og man skal klare hjælpemissionen for at få dem og sådan. Så det er mega nice. Men jeg vil bare sige tusind tak, fordi du har set med den her video. Husk, like og subscribe, og glæder jer til efterårsferien, for der kommer en lille overraskelse til jer, så ja, jeg vil bare sige tusind tak, fordi I gør så med, husk at like og subscribe, og vi ses bare i næste video.